Har du også benzin i blodet? Og er du til hurtige biler? Fart, spænding og det helt store adrenalinkick. Det er lidt ligesom at se køer komme på græs til foråret. Vi er helt oppe at køre. I den her er der også en historie i det også, at der er ikke mange af dem, og sådan er så også bare, efter min mening, gudeskøn. Men altså, det er jo bare drenge. Så kommer få den fedeste oplevelse, hvor det er tilladt at give den maks gas. Uden tvangsfodring af en turbo eller en kompressor. Ren muskelkraft. Og så baghjulstræk. Køb en tur i en af de superhurtige biler og støt den gode sag, Børnecancerfonden. Jeg kan aldrig sætte mig ind i Eiko igen. Det går bare så. Vi holder sportscar-event på Sjællandsringen den 3. juni, Jyllandsringen 10. juni og Odense H.C. Andersen Airport den 26. august. Vi ses på farten.